that I love you. Og så er du godt, mor. Din frække. Nu er det tid til en vlog. Nå venner, jeg sidder her i mit frække undertøj, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at begynde at klæde mig lidt mere bæredygtigt. To af de virksomheder, jeg samarbejdede med før, altså Chiquelle og Junkyard, de har skrevet til mig igen, om jeg gerne vil lave endnu et samarbejde med dem. Og jeg har ærligt været sådan lidt, skal jeg gøre det eller ej? Jeg går ud fra, at de ikke er særlig bæredygtigt, men nu tænker jeg lige at skrive til dem og høre dem ad, om hvor bæredygtigt deres tøj er, om de har en slags policy eller et eller andet den stil. Mit mål om at blive mere bæredygtig og mere sådan ethical fashion osv., det starter nu. Jeg starter stille og roligt ud, og nu vil jeg prøve at spørge de her virksomheder om, hvor bæredygtige de er. Og så må jeg finde ud af, om jeg vil samarbejde med dem eller ej. For mig er økonomi også en del af bæredygtighed. I som ung studerende, så for mig vil det også være bæredygtigt at få tøj, som man ikke skal bruge penge på, fordi at ja, jeg er studerende på ESU, ikke? Men det er jo ikke bæredygtigt for jer, som får promoveret det her. Så ja, men jeg vil bare gerne være oprigtig, og jeg gider ikke samarbejde med virksomheder bare for at samarbejde med dem. Jeg vil gerne samarbejde med dem, fordi at, altså, de har nogle budskaber, som jeg også har. Men jeg vil også godt samarbejde med dem, fordi at, altså, fordi jeg synes, de har noget fedt tøj i god kvalitet. Men alligevel, jeg har det bare sådan, hvis at det bare er nogen nede i Bangladesh, som laver det her tøj, som ikke får noget for det, så har jeg det sgu også egentlig ret dårligt med det. Men ja, nu ser vi, hvad der sker, og så må jeg se, hvad de svarer. One semester later. Nå venner, lige nu så er det, jeg er i gang med at lave den her pizza. Jeg skal have lidt pizza. Jeg har ikke smagt den før, så det bliver åbenbart også en del af en testmening. Nå ja, men der er gået meget lang tid. Ja, et semester faktisk. Ja, jeg har haft enormt travlt med skolen. Jeg har haft praktik. Jeg har haft eksamer. Jeg er lige ved stedet. Jeg fik et titel. Jeg fik 10 i min eksamen. Rigtig glad. Jeg er så proud of myself, især fordi jeg har været så dårlig i skolen, når det kommer til sådan folkeskole og gymnasiet, fordi jeg har haft alle mulige props dengang også. Så jeg fokuserede sgu ikke rigtig meget på skolen, jeg var lidt ligeglad med skolen dengang. Men lige nu så er jeg bare så glad for, at jeg er på et studie, som jeg bare elsker, og det er så fedt at arbejde med mennesker. Og jeg er også lige kommet ind på den sociale og sociale linje. Eller studie, det hedder det, specialisering. Ja, under pædagoguddannelsen, så ja, så bliver jeg helt klart uddannet som special- og socialpædagog. Og det er mega cool, og det er så fucking nice. Nå, ikke så meget sniksnak. I dag, venner, så er det, at lige inden vi kommer til at snakke om bæredygtigt tøj og alt det her, så er det, at jeg skal til psykolog lige om lidt, og så er det, at jeg vil lige tage med hen på en café, der hedder Café Kaff, som er fucking lækker, og som laver verdens bedste kage. Så vi skal bare lige sidde lidt og spise lidt kage sammen. I skal se, at de lækre kager, den ligger på Nørrebro i København. Simpelthen så ligger jeg min psykolog også i København. Jeg har fået ny psykolog, by the way. Nå venner, status er den, at jeg har fået ny psykolog, fordi at min gamle psykolog, var en liar. Lang historie kort, fordi jeg har været syg, så har jeg meldt afbud. Og så kom han med en eller anden fucking løgn om, at hvis man melder afbud, så gælder det som psykologteam. Og da han prøvede at bilde mig ind, for at han selv kunne tjene hans money, så kontaktede jeg det private hospital, som jeg har fået den psykolog af. Og de sagde, at det passede overhovedet ikke. Så ja, jeg skal ikke have nogen psykolog, der kun er inde for the money. Ja, det har jeg sgu ikke snakket så meget om, fordi den anden video blev slettet med alt det der tune in crap. No, whatever. Ja, jeg skal ind til København, og så når jeg kommer hjem igen, så er det, jeg vil snakke om, om hvordan det har gået i henholdtækker og skulle købe tøj, og hvordan det har været sådan at leve mere bæredygtigt nu, og sådan at tænke meget mere over, hvad man putter på sin krop, og hvad for noget tøj, man køber. Det kan jo se med den video, jeg lavede omkring The Body Shop. Altså, jeg kan virkelig mærke, sådan, det kommer meget mere tæt ind på mig, det her med at tænke over, hvad skal man sige, hvad man putter på sin hud, og hvilke virksomheder man vælger at støtte. Så det glæder mig til at snakke om. Is that a good? Jeg glæder mig. Ja, klipper min pizza. Det kan I ikke se. Nå, men hvad hedder det? Som I kan se på min hudfarve, så er det meget lang tid siden, at altså, siden det klip, I så lige før. Men ja, det har simpelthen været så en fantastisk
måned her i januar. Det er gået så godt. Som sagt, jeg fik 10 min eksamen, så stolt af mig selv. Jeg har haft så fucking travlt, slet ikke haft tid til YouTube. Men det har jeg nu. Åh, oh, jeg er så glad for mad. Ja, jeg er så glad for mad. Nu testsmager vi den her og smager om, om den, hvordan den her ovn for pizza jeg glæder mig. Mmm. Åh, oh, det er lækkert. Det kan jeg godt lide. God bund. Rigtig sprød og blød indeni. Jeg er ikke så meget til skorper. Nu spiser jeg aldrig. Det er ikke så godt for miljøet, men det siger mig ikke så meget. Mmm. Let's grab another piece. Mmm. Delicious. A little later. Nå venner, jeg har fået en ny holder til min telefon, så nu kan jeg have med i bilen. It's amazing. Nå, men vi er på vej til Copenhagen. Vi tager handskerne på en gang. Men jeg skal til psykolog nu. Jeg går til psykologen i København, som sagt. Det er mega dejligt, det gør jeg hver mandag. Det er super rart. Kører vi lige derind, og så bagefter. Sådan, det er sådan noget nyt, jeg begynder at gøre, ikke? Så går jeg, fordi der er de fleste veganske restauranter, caféer, whatever. De sådan er i København. Der er ikke sådan, sådan rigtig særlig mange her i Hillerød. Der er kun Halifax og... Yeah. I don't know. Der er i hvert fald ikke meget her i hele året. Så i hvert fald, så når jeg i København, der er virkelig mange veganske restauranter og caféer. Så jeg besluttede mig for, sådan, hver gang jeg var til psykolog, så vil jeg sådan forkæle mig selv med lige at gå ind på en café, æde kage, få en kop te eller et eller andet, og så bare hygge mig og være lidt alone and do me. Så det er sådan lidt det, der er planen. Ja, men altså, hvad er det, jeg er tilbage her på YouTube, og det føles fucking godt. Det er dejligt, at jeg sådan har fundet min vibe igen, og jeg er i gang med at lave en masse serier. En ting, jeg virkelig overrasker over, sådan, at de her haters, de bare sådan følger stadig efter mig. Kommentarer inden for den seneste måned. At den her so stadig laver videoer. Dø i et hul, din fake skøluder. Du skal bare væk fra YouTube med det samme. Kæft, en klam video. De bliver ved og ved, altså de stopper aldrig. Det er sgu lidt mærkeligt, men ved du hvad, altså... Hello to you haters, I love you too. I skal nok get the truth someday. Det er i hvert fald målet i år, ikke? At lave en eller anden form for sandhedsvideo i henhold til det her. Der er lige nogen, der kunne genkende mig. Virkelig noget, jeg oplever sådan, hver gang, jeg går ud på min dør. Så er der bare nogen, fordi der er rigtig mange skoler, sådan lige tæt, hvor jeg bor. Så der var sådan, ej, der er hun en YouTuber. Jeg kan bare se på deres mundbevægelser. Men altså, det går godt i mit liv lige nu, selvom der var meget skole. Træt af skolen. Altså, jeg elsker mit studie, ikke? Men altså, I kender godt, når man går i skole, ikke? Altså, det der med, at jeg skulle tidligere om morgenen og alt det der shit, ikke? Det er bare, altså, godt lige at sove længe, ikke? Altså, jeg er virkelig et B-menneske. Jeg kan godt lige at sove til de der nogle gange, sådan klokken 10-11 stykker. Det er bare mig. Men jeg kan også godt komme tidligt op, men altså. Så er vi her også med psykolog, og vi ses lige om lidt igen om en time. One hour later. Nå, venner. Så var psykologen, det var virkelig, virkelig rar, og det var en god time. Hun er så sød med psykolog. Nå, jeg er på Frederiksberg lige nu, og nu skal vi ned og have kage. Så jeg skal lige gå en tur rundt om, eller en halv tur rundt om søerne. Og så er det, at vi skal have kage. Og er der så mange svaner? Se! Hvor er det hyggeligt. Lille svane. No. Der er virkelig mange lækre veganske spisesteder herinde. Så er lige plant power food derovre. Så er der også en ice cream. Men de har lukket om mandagen. Nederen. Så er vi her lige om lidt. Much, much later. Nå, venner. Det er mørkt i Københavns gader, og jeg har hygget mig på Café Kaff, og fik snakket med en super sød kvinde, som hedder Adi Shadi. Ej, vi hyggede og snakkede enormt meget. Jeg fik slet ikke redigeret videoer. Ej, men det var simpelthen så nice. Når nu er på vej hjem, og så var sådan en lækker, bæredygtig butik, sådan en fashion butik, som jeg tror lige vil gå ind i den, ind og gå hjem. Og så tror jeg altså, at jeg ordner det der med fashion og alt det der.
i morgen. Fordi jeg er simpelthen smadret. Jeg har lige spist en fastelavnsbolle, matcha latte, og så har jeg spist en til stykke kage. Let's go and look for some sustainable clothing. Det var en rigtig fin butik, men jeg synes, at tingene var simpelthen så dyre. Det, der stiller nede mange gange ved bæredygtige ting, det er, at de er røvdyre. Men det var en fin butik, og det var meget tilbud, men I don't need anything right now. The following Thursday. Nå, venner, så tilbage efter en dag, heller efter to dage, men efter tre dage. Jeg er i gang med at planlægge noget super vigtigt, som jeg kommer til at se om nogle uger, så ja, jeg vil blive lidt distraheret, som jeg så tit gør. Nå, det allerførste klip, I så, det var faktisk fra september 2018. Jeg var lige kommet hjem fra Thailand der, og så blev kontaktet af både Chic Hill og Junkyard inden for nogle få dage, og de spurgte mig, om jeg ville lave et samarbejde med dem. Og udfaldet blev, at jeg skrev til min Junkyard og spurgte, om de havde den her policy, skrev en mail til dem, og de endte sådan med at ville sende mig til kundeservice, og at det var lidt som om, de ikke rigtig gad at svare på mit spørgsmål, det kom til bæredygtighed, og jeg var bare sådan lidt, det er jer, der skrev til mig om, at I ville lave samarbejde med mig. Jeg kan ikke lige se, hvordan det er mit job, at jeg skal gå igennem alt muligt med kundeservice og snakke med den og den person og sådan noget. Det forstod jeg ikke, hvorfor de ikke bare kunne finde ud af og skrive til mig, og så kunne jeg finde ud af, om jeg havde lyst til at samarbejde med dem eller ej. Men ja, den endte med at glide sådan lidt ud i sandet. Der er ikke rigtig nogen, der vil svare mig på det spørgsmål. Sådan er det. Dem endte jeg ikke med at samarbejde med. Men Chic Hill derimod, jeg spurgte om præcis det samme, siden jeg ikke rigtig kunne finde noget på deres hjemmeside. Altså, der står absolut intet på deres hjemmeside. Hvis du går ind på Chic Hill, så står der bare sådan lidt, at de har vundet nogle priser og sådan lidt hister her. Men der står ikke rigtig noget detaljer, så spurgte jeg sådan lidt om, hvor bæredygtigt deres tøj er, om de har en anden policy. Jeg glemte virkelig at spørge, om deres tøj er testet på dyr og sådan noget. Jeg ved godt, at deres tøj er ikke sådan, kan man sige, meget af det er vegansk, men de bruger rigtig meget uld, og de bruger også rigtig meget læder i meget af deres tøj. Det må de om. Men ja, det tager mig lidt. Jeg glemte at spørge dem om dit, om det. Jeg håber ikke, at deres produkt der bliver testet på dyr. Ja, dengang jeg skrev til dem, nej, jeg læste lige mailen op, fordi så forstår jeg det meget bedre. Hun skrev, hi Julia. Thank you for your mail and welcome back to the Nordics. Chic Hill is fully working in sustainability way and has actually been awarded for this in Barcelona 2017. Chic Hill works and produces mostly in Turkey, 90% of the products, under the strict EU regulations. The employee environment commitments and fairness is met on a European level, as well being controlled daily and weekly by institution and representatives of different companies. We work with fair trade only. Chic Hill has won the biggest international e-commerce award in Barcelona due to its fast fashion and sustainability model, which we are explaining here a bit more. On the sustainability topic, Chic Hill is producing on demand and is not having mass production, overstock and too much inventory. Chic Hill produces whenever the demand is high and whenever there is interest from the market. This is very sustainable as it's not overproducing, mass producing or losing material, energy, power or warehouse place, which is not in the benefit of the environment. Let me know if you have more questions. Ja, jeg skulle have spurgt om det der med, om de sidste på dyr, det ved jeg ikke. Men jeg læste det her og tænkte, det lyder sgu meget godt. Det var overrasket over, at de ikke sådan kører fast fashion. Det der gjorde, at jeg så har valgt nu at samarbejde med Chic Hill, det er, at de fortæller, at de kun benytter sig af fair trade, hvilket betyder, at altså en fair handling, at, at dem, der laver tøjet, at de får det, de nu skal have. Men mit problem med den her mail, det er, altså efter at nu der er gået noget tid, det er jo, at det godt være, hun skriver det her privat til mig, hende fra Chic Hill, men det er ikke noget, der står overhovedet på deres hjemmeside. Det er ikke noget, som et almindeligt menneske vil blive oplyst om, og der er heller ikke rigtig nogen sådan beviser på noget andet, end jeg har fået en mail. Så altså, jeg har det sådan, at jeg er super glad for, at hun tog sig tid til at skrive til mig, fordi jeg nu rigtig gerne vil gå mere op i bæredygtighed. Men hvis jeg skal samarbejde en anden gang med Chic Hill, så vil jeg rigtig gerne
have, at man kan se på deres hjemmeside, at de er bæredygtige, eller jeg vil bare gerne have en, altså at det står på deres hjemmeside, sådan så at alle kan være klar over, hvordan deres marketing er, og det kunne være super fedt, hvis der var noget, de gad at filme, og man kunne se, hvordan folk har det dernede, og altså man kunne se, hvordan deres tøj bliver lavet og sådan noget, fordi jeg synes bare, det er en vigtig del af det der med at have en virksomhed, at vise folk, hvor ens produkter kommer fra, hvad det er lavet af, altså at man ved, hvor det nu, man bestiller, køber og så videre, at det har gået igennem en god proces. Ja, jeg vil lige hurtigt vise jer, hvad jeg har modtaget for Chiquelle, og så skal vi lige snakke lidt mere om bæredygtighed og sådan, hvordan det har gået, om jeg har købt andre ting og sådan noget her. Altså sådan det fungerer, når jeg laver samarbejde med Chiquelle. Da jeg vælger sådan 8 items, altså som jeg gerne vil have, og så vælger de selv 4, som de bare sender til mig. Så jeg ved præcis ikke rigtig, hvad jeg får. Og det synes jeg også er lidt nederen, fordi at jeg har samarbejdet for eksempel med Junkyard tidligere, hvor at jeg fik lov til at få det, jeg faktisk godt vil have. Og det synes jeg er lidt rodet, fordi at man er ikke sikker på, at man får de ting, du faktisk virkelig godt vil have. Så der er sådan lidt, det er sådan lidt 50-50. Nå, men det første her, som jeg har modtaget, og det skal lige siges, at halvdelen har jeg givet til min mor, fordi at jeg ikke lige... Det er ikke lige, jeg ikke synes, det var så fedt alligevel, men min mor er rigtig, rigtig glad for det, hvilket er mega nice. Og så halvdelen, det er bare til mig selv. Så lad os starte med den første ting, som jeg har fået af Chiquelle. Og det er den her super lækre sweater her, i sådan en cognac-farve. Den har sådan 2 lommer her, og det er ikke lavet af uld, det er lavet af... hvad er det nu, det er lavet af? It's vegan, I promise you. Det er lavet af akrylik og polyester og elastin. Yes, og det er lavet i Tyrkiet. Nå, men jeg er super glad for den her. Jeg har gået med den så meget, hvis I kan se det. Ja. Jeg har virkelig, virkelig gået meget med den her. Og den er virkelig dejlig varm og lækker. Og det er virkelig en trøje, jeg bruger rigtig meget. Sådan, nu hvor det sådan er meget koldt, så er det bare at tage sådan en flot outfit på, der måske er lidt koldt indenunder, men så bare så den her ovenpå. Den er jeg super glad for. Så den anden ting, det er en ting, som min mor, jeg gav til min mor. Det er også en anden sweater, og det er sådan en flot grå en, rigtig fin farve. Og den er lavet af samme materiale, mener jeg. Der er ikke noget af det her, som der er uld i, fordi at det køber jeg ikke. Den industri vil jeg ikke støtte. I kan lige hurtigt se, hvorfor. Men ja, det her det er sådan en lidt funky bluse, som går ned over skuldrene, altså, jeg kan ikke lige se det på min mor her, men altså, det er sådan en bluse, man sådan folder ned, og så går ned over skuldrene, og så har den et flot mønster her i siden. Den er virkelig dejlig varm, den er rigtig lækker, men jeg bruger mig ikke om den, fordi at det her med skuldrene, at når du så lader noget med skuldrene, eller bevæger dig, så begynder den sådan at creep op. Så jeg synes ikke, den er særlig praktisk, også fordi, at jeg troede, sådan, den ville se godt ud, men alligevel, når du sådan har den på her, til fryser man sådan meget her, synes jeg. Og så var det også svært at tage halserklæde på, fordi dine skuldre er stadig bare. Og ja, det synes jeg ikke rigtig fungerede for mig. Men den er rigtig, rigtig fin, og min mor er glad for den, hvilket er det vigtigste. Så er dejligt, at jeg kunne give den til en, som bruger den. Men sådan er det nogle gange at købe tøj på nettet, da at man ikke rigtig ved, hvordan det sidder på en selv. Og det er noget andet, når der sidder på model. Så det er også derfor, jeg sådan bedst kan lide, at, hvad skal man sige, når jeg handler, at gå ned i en butik og prøve tingene og finde ud af, hvordan det sidder. Nå, så er vi nået til den tredje ting, som jeg bruger. Og det er jeg virkelig, virkelig glad for. Det er sådan en lille cami crop top i sådan en dejlig khaki grøn farve. Og den har jeg brugt enormt meget, når jeg har været i byen eller et eller andet med veninder. Det er bare sådan en sød lille top. Den er god til et par jeans. Den sidder virkelig, virkelig stramt og flot på en. Den er lavet et virkelig dejligt materiale. Den er lavet af polyester eller sten. Og den står der small. Hvad de andre størrelser? Just so you know. Jeg tror også, det her det er en størrelse small. Am I wrong? Det står der sgu ikke. Hvorfor står der ikke størrelse på den her? Jeg mener, jeg valgte en small, men der står ikke lige størrelse på den her. Det er lang tid, siden jeg har modtaget den. Nå, ja, okay. Jeg mener også den anden grå her. Anden størrelse small. Jeg synes ikke, jeg kan finde noget. Der står heller ikke størrelse på den her. Åbenbart. Nå, jeg mener, jeg er begge 2 small. Det er jeg sikker på. Nå, så den sidste ting, som min mor også har fået, det er den her total pang-pang, gule, orange. Det er sådan en, jeg vil sige, en solsikkegul farve. Og så har den sådan noget her gråt hernede i ærmerne. Altså, ærmerne er sådan syet, foldet op. Og det mener også var en størrelse small. Det står der heller ikke.
Men den var bare slet ikke noget for mig. Jeg synes overhovedet ikke, den passer til min hudfarve, eller jeg synes bare slet ikke, den passede til mig og min stil. Men siden min mor er en mørk, glødet, flot kvinde, så passer den bare enormt godt til hende. Den er hun mega glad for. Hun ser super godt ud i den. Så ja, det er mega nice, og nice for hende. Det var lidt de her ting, som jeg modtog fra Chiquelle. Og jeg er super glad for de her ting. Jeg har gået enormt meget med den der trøje og den her camitop, så det er altid noget. Og det er også det, jeg sådan virkelig meget går op i, når det kommer til, hvad skal man sige, bæredygtig måde, at man køber det tøj, man har brug for, og man går med det, og det er ikke bare noget, der hænger i skabet. Og hvis der er noget tøj, du står og mangler lige nu, så kan du hoppe ind på chiquelle.dk's hjemmeside og få 20% med koden KBR20 på hele hjemmesiden. Og koden gælder fra den 8. til den 12. februar. Og hvis du er veganer eller går op i bæredygtighed ligesom mig, så husk at tjekke ned i hjørnet, hvad tøjet er lavet af. Hvis der står uld, læder, suede, mohair, silke eller pels, så er det ikke vegansk. Nå, men i det her halve år, så har jeg faktisk kun købt én ting til mig selv af, hvad skal man sige, tøj items. Og det er de her vinterstøvler fra, hvad er det nu, det hedder, Reiker. Og det er vegan material, det er syntetisk læder, og så er det bordet her inde i, det er lavet af polyester. Jeg er super glad for de her vinterstøvler. Jeg har gået enormt med dem. De er lidt beskidte. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet. Not so much. No. Men jeg er virkelig, virkelig glad for de her. Og jeg synes bare, de er så fede. Og det er virkelig lige min stil. Og ja, vegan fashion. So nice. Og jeg har stadig nogle ting. Jeg tror, jeg har to trøjer, der stadig er ulige. Og så har jeg to par støvler her, som der er læder i med nogen, der købte før jeg blev veganer. Min plan er, at jeg går i dem, indtil de bliver slidte, og så er det her starter dem med noget nyt. Og jeg havde nogle vinterstøvler, som jeg rigtig kunne mere, og så købte jeg nogle nye. Det synes jeg også er vigtigt, at man bruger det op. Jeg synes i hvert fald, det har været en super fed sådan, hvad skal man sige, et halvt år, hvor man bare sådan har tænkt rigtig meget over, hvad for noget tøj man har på. Og en anden ting, jeg faktisk også har gjort, som jeg synes er mega nice, det er, at jeg har været nede hos min skrædder hernede hele året, og så har jeg forsyet alle de ting om, som jeg sorry, jeg fik lige noget galt i halsen. Så jeg syede alle de ting op, som, hvad hedder det, jeg sådan godt vil lave om. For eksempel den her top, jeg har på nu, det var rigtig en kjole. Men nu har jeg fået lavet det om til sådan en lille crop top. Ja. Yes, sådan her sidder den. Og den er jeg blevet rigtig, rigtig glad for. Og så har jeg fået, jamen der er mange ting, jeg har fået lavet om. Så de passer, eller så det er blevet lidt mere min stil. Og jamen, Det synes jeg bare er en meget federe måde at gøre det på. For eksempel fordi, når du køber for eksempel noget genbrug, kan det være noget, der koster måske 20, 30, 50 kroner. Og jeg har ikke noget mod at give en skrædder måske 200 kroner for at lave det fuldstændig om, eller et eller andet. Fordi at det er lavet i hånden, og det er dansk. Det er sådan lidt min måde at gøre tingene på nu, og det er også sådan, jeg tænker, hvis jeg for eksempel skal til en stor event eller noget fremover, så tænker jeg, at jeg vil prøve at finde noget stof, noget genbrugsstof, eller jeg vil finde noget tøj i mine genner, eller andet, så lave det om til noget, der er mega nice, fordi at jeg har virkelig fået en øjenåbner, når det kommer til, hvad hedder det, fashion og den industri der. Jeg synes virkelig, at I skulle gå ind og se True Cost på Netflix. It's based on materialism. The problem is, that comes at a really high price. Garment factory collapsed, killing more than 1,000. Clashes between clothes factory workers and riot police in Cambodia. Det er virkelig en øjenåbner, fordi den forklarer virkelig meget om, hvordan modeindustrien, det lyder dumt på det, synes jeg. Nå ja, hvordan fashionindustrien er, og hvor mange mennesker, der lider under den her industri med, at de får en fucking dårlig løn. De bruger en masse kemikalier for at ødelægge deres krop, og de arbejder under dårlige forhold. Der har også været noget med, at så er der en bygning, der er brugt sammen, og der er mange mennesker, der er døde, altså hvor der er nogen, der har syet en masse ting. Og, altså det er bare fucking slaver næsten, der laver altså noget, det her tøj, for eksempel til H&M og sådan noget, og det synes jeg er, jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Altså, det er sådan lidt min næste step, efter jeg blev veganer, at jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan nu at gå sygt meget op i bæredygtighed, og så også senere efter det, og så sådan blive non-toxic, at jeg ikke går med produkter eller noget af den, som har nogle altså sådan stærke kemikalier. Jeg vil bare gerne være så naturligt som muligt, fordi det gør mig glad, og fordi at man sparer en masse penge. Så det synes jeg bare er super cool. Nå, men
Det var alt fra den her video, og jeg håber, I synes, det var fedt at se med, og at I også lidt at tænke lidt mere over, hvad skal man sige, og måske tænke jer at klæde jer med lidt mere bæredygtigt, bare undersøge det, måske sådan en dokumentar, jeg nævnte, eller jamen, bare være nysgerrig, det er jeg i hvert fald. Og ja, hvis I kunne lide den her video, så må jeg meget gerne give et like, og subscribe til min YouTube-kanal eller min Facebook-side. Må jeg også gerne like? If you want to. No pressure. No. Men ja, det var alt for den her video. Ja, det var super fedt lige at tage med på kaffe og få lidt kage. Amen, det har virkelig været en dejlig uge. Og jeg glæder mig til at vlogge noget mere til jer. Og glæder mig til at bare vise jer alle de serier, som jeg er i gang med. Og som lige skal laves færdige. Alt muligt, der sker virkelig, virkelig meget lige nu på min kanal. Med ting, jeg skal lave. Så ja. Det er mega lækkert. Men vi ses i min næste video, og husk at passe rigtig, rigtig godt på hinanden. Farvel!